Tak. Du er sød. Og det kommer fra Bigberg, ikke? Ja. Må vi åbne? Ja, selvfølgelig må vi åbne. Det kommer vel godt nok spidse. Det er det nemlig. Ej, jeg prøver den her nu til at... Den blev også lavet til den der. Nemlig. Og det er forskel. Som jeg skrev til, det var lidt irriterende, at der kun kom ind i butik, så... Ja, det var det. I forhold til, at det var fjernsyn, så kom der egentlig okay meget, men vi var faktisk tilfredse med, at vi frygtede, at der nærmest ikke ville. Ja. I er lige så længe om det som børnene. Ja. Tak for at ødelægge noget her, jo. Ja, og så får du en lille reminder op i låget på den side her, hvor det er. Og lige får den pakker noget. Ja. 1, 2, 3, så. Ja. Der har vi etteren. Så er det pakket i øgebogen. Hårdom, styr på tingene. Det er der nemlig. Ej, så for fanden. Er det til at stille... Ja, det finder du så ud af. Ja, nu Så på pausen, så står der på en på pausen. Og du ved ikke, om det er rigtigt for det, men det finder I ud af. sådan der. Er det godt være, at I skal bytte rundt på dem, når I har pakket dem op? Sådan, når vi drikker rom lige før, skal du se den. I know. Ja, det er det, der er tilkavlet. Det er de. Nej, Nej, rigtigt. Det er lige nok det her. sådan. Nej. Ja, lige her. Prøv lige at se her. Og det, er det rom? Nummer 3 her. Måske. Ej, ja, og det er jo helt vildt der. Det er fedt. Det er godt. Kortet også. Kortet også. Det er fint. Det med Nellen, der visner over tid, ikke? Ja. Det med Nellen, sagt, det er også det der med, altså Nellen er også et billede på den altså sydefolk, der er stik, altså det der med bare stik uden at tænke sig om, ikke? Lige præcis. Det er jo også det, som ligger i det her runde her. Altså. Det er lidt blevet legitim ting. Hvor træet er jo også noget, der fagner. Så det ligger der også i det, men det andet, det er virkelig god, det er godt læst.